PT i Norge, på vej til Stavanger. Vi skal være her i de næste 4 dage, og i morgen skal jeg søge norske mesterskaber. Første gang i Norge, og vi har 3 af mine bedste venner med på tur i camper. Så det bliver spændende. Første konkurrence i Norge. Det bliver fedt. Vi er kommet til Jæren. Og det er måske her i morgen, der er konkurrence. Så vi tjekker lige billeder. Det er godt. Hvad har vi lavet i dag? I dag har vi kørt rigtig meget rundt. Jeg fandt ikke rigtig noget surf, fordi det var for stort. Og da det så var for småt, eller der hvor det var mindre, der var det for småt. Så nu venter vi til i morgen. Og jeg laver chili con carne. Campus on! Campus fucking on. That's plan. It looks like rocks. But Det er sindssygt der. Ja. Det er perfekt, det er venstrebølge, det skal. Du kan ikke surfe her i dag, Jens. Det skal du ikke bestemme. Satan laver ham der, mand. Hvad laver du? Jeg var fandme høj musik ham der. Hvor langt er du nu? Jeg er nået til semifinalen. Jeg elsker, når du tager handsker på. God start her. Vi troede, at det ville blive sådan måske en 6 eller hvad. Hvad siger vi til det? Hvad skete der? Jamen, jeg blev 2'er i semifinalen. Så nu skal jeg så i finale. Halv time. Bomberklar. It's pumping. Så det er fedt. Det er fedt. Det er god. Den er god. Boom! Come on, Dave. Come on, Dave. Det er en skuffet mand.
Lige nu der er vi på vej til Båda Strand Camping, hvor vi lige skal have lavet batterierne på bussen op og fyldt vand på. Så skal vi forhåbentlig ud og surfe bagefter, alle drengene, så det bliver fe. Være obs på at det kan være stikker under vens trauma i sjøen. Will I sit on left? That's fun and Emma Klein. Come on, Dave.